opgør i det sønderjyske denne søndag eftermiddag. Sønderjyske med besøg fra AC Horsens. Sønderjyske, der ikke har tabt de seneste 6 opgør. Horsens har ikke vundet de seneste 4. Det blev der lavet om på i dag. 6 minutter er der spillet på det tidspunkt her, at kampen Henrik Toft forlænger, og en fuldstændig udækket Gilberto Massena scorer til 1-0. Massena kom til at spille en stor rolle i den kamp her. 21 minutter spillet. Henrik Toft med et brav af et hovedstød, men Michael Christensen, tidligere Michael Larsen, redder ind på stregen. I stedet for 4 minutter senere, sønderjyske udligning. Glimrende hovedstødsaflevering fra Bjørn Paulsen. Og så en lille detalje her, smart af Hedinson, udligningen til 1-1, spillet 25 på det tidspunkt her. Horsens vil gerne køre med offensiv backs. Det får vi at se her ved Anders Nør, som lægger op til Gilberto Massenas andet mål. Fremragende kombinationer mellem Anders Nør og spilmand, og sikkert sat ind af Massena. Horsens fik i anden halvleg muligheden for at lukke opgøret. 58 minutter spillet. Niels Lodberg støder dybt i bolden, men også for dybt. Sådan der må man kun sparke, hvis man hedder Francesco Totti. Og sønderjyske lever stadig. Prøv så at se her. Hedinson med et frispark på Morten Molle Rasmussen. Gul kort nummer 2. Han havde nemlig foretaget sig det samme efter 24 minutter spil. Derfor på det tidspunkt her altså rødt kort til sønderjyskes målscorer Hedinson. Vi er i kampens overtid. Kæmpe mulighed til Thomas Hansen. Et glimrende sparket frispark af Henrik Hansen. Den ligger skarpt. Jokumsen kan ikke nå den, og der skal selvfølgelig være mål. Det bliver der også, men det er i modsatte ende. Få sekunder senere, Gilberto Massena fuldender sit hattrick. Fremragende præstation af den lille brasilianer. Koge for ikke fat, og så er det fra 1 eller 2 grader, at han scorer til kampens resultat. Horsens besejrer sønderjyske med 3-1. Niels Lodberg, ja, I lukker kampen til sidst til 3-1, men det skulle nok være sket lidt før. Hvad sker der på det straffespark? Han er også helt i chok. Ja, det var ikke så godt. Ja. Sådan. Ja, det er jo meget, kan man sige, særpræget spark, du lægger an til. Har du øvet dig på det? Ja, chipperen, den plejer jeg at lave på surfe til træning, så jeg synes jeg også, jeg har ham fanget, men det var ikke godt udført. Får du så også lov til at sparke næste gang? Det ved jeg ikke lige nu, da jeg er glad for 3 point, og så må du spørge Johnny, om han sparker næste gang. Ja, hvis vi ser på kampen som helhed, I sidder jo egentlig langt hen ad vejen på det, men det er ligesom om, at sønderjyske hele tiden lurer, og det bliver måske lidt febrilt til sidst. Mister I lidt taget til sidst, selvom I overtager? Ja, mister lidt taget. Jeg synes, at vi prøver at holde fast i den, men så i vis periode går vi i panik og laver nogle dumme bolde fremad, hvor de så erobrer den og kører ned med os igen. Og selvom man er 10 mand mod 11, altså den fanger tit, og det er så kort en periode, kan man sige nu her, jeg ved ikke, et kvarter eller sådan noget lignende. Så jeg synes ikke, det har en helt stor indflydelse på det. Altså, det kan være, at vi kommer faktisk til at slække måske lidt mere på det i forhold til. Og der synes jeg, jo, så opstår der jo noget hister her, ikke? Og jeg tror da heller ikke, jeg lyver ved at sige, at de nok skulle have scoret til 2-2 på den sidste chance der. Men ja, jeg er glad for de 3 point helt vildt. Det er dejligt.